smagte den nye bøfsandwich nede fra Gerners Grill. Ej, det er ham nede på hjørnet. Der. Ja, men de der tænder op omkring halsen. Han ser sådan helt fucked ud. Ja, det er skummelt og står og laver de der... Ja, det er ret uhyggeligt. Og Christian? Ja? Går du ikke lige ind og hente gaffetapen? Nej, jo. Jamen altså, det er nede i kælderen. Ved du hvad? Du ved, hvor den er henne. Skal jeg ikke bare køre bilen frem og sidde på? Altså, der er ikke kommet lyset ned igen, hvis det er du sikker på. Men okay, kør bilen frem, så henter jeg til. Hans, er du okay? Hey Hans! Tager du pis på mig, eller hvad? Hans, nu er det ikke sjovt længere. Christian? Hmm? Kan du huske, at vi legede som børn? Rocket leg. Hmm?